kan blive overtrumpet. Nej. Men min Robinson, det er stadigvæk Victorine. Som vil desværre forlade ekspeditionen. Det skal du også nu. Ja. Og lad os komme afsted okay. I retning af sovs og bøffer og hvad du ellers har lyst til. Næste uge i Robinson-ekspedition. Jeg er ikke interesseret i at være med. Og så slipper jeg af med en stor irritation i min hverdag. Den har sat lus i pelsen over på den anden hånd. Så har der været mor på øen. Der er ikke noget galt i. Ej, hold nu op. Spillet er hårdt og kynisk. Man kan få tårer i øjnene, hver gang man tænker på sin kone. Og sin lille søn. Prøv at se på den derhen. Den ligger derhen. Nej, kigger på dig. Det er sjovere at høre på. Ja. Jeg bliver nu så bide mig selv i tungen for ikke at læse en meterskinning igennem hovedet på personen. Samlet erstatning på 8,7 millioner kroner.